Når vi sidder fast i ensomhedens smerte, så bunder det ofte ud i et gammelt kærlighedsbrud, som vi har været igennem. Der sidder altså nogle gamle følelser, der er forbundet med sorg og smerte, fordi at vores kærlighed til det her andet menneske, det ikke var nok. Så når vi får følelsen af, at vores kærlighed til et andet menneske ikke er nok, så kommer vi automatisk til at føle os utilstrækkelige. Jeg har dedikeret Mindlove til at hjælpe mennesker med at komme af med sorg og nederlag, og altså finde vejen ud til friheden igen. Friheden inde i dig, så du kan have frihed ude i verden. Derfor har jeg besluttet mig for at lave et webinar, som der er gratis til dig, som der hedder Vej til Friheden. Og du melder dig bare på hernede i linket, så sikrer du dig en plads på webinaret. Du kan kun have gavn af det. Så jeg håber og glæder mig til at se dig på det her webinar her, så jeg kan hjælpe dig. Vi ses.